Certificeringsordninger som DGNB, LEED og Svanemærket bidrager til et målbart bæredygtigt byggeri, og de skaber værdi på flere niveauer. Investor får vished om, at der i projektet har været fokus på CO2-udledning, materialevalg, klimasikring og energioptimering, og det kan fremme både profit og investorens grønne profil. Bygherre og næste generation får en materialebank til fremtidige byggerier, da materialerne kan genanvendes og dermed reducere udgiften ved fremtidig transformation og renovering. Brugerne af bygningen får et godt indeklima, grønne omgivelser med høj biodiversitet og en bred vifte af anvendelsesmuligheder. Som rådgiver er vores vigtigste opgave at realisere kundens visioner i et målbart, bæredygtigt byggeri. En bygningscertificering understøtter hele projektforløbet og sikrer en byggeproces med fokus på helt konkrete værdiforøgende elementer i bygningen. Det gælder både i relation til hårde krone- og øreparameter ved optimeret byggeomkostning per kvadratmeter og lave driftudgifter, og brugernes velvære forbedres ved et godt dagslysindfald og akustik. En certificering består af en bæredygtighedsplan med mange forskellige målepunkter. For eksempel har DGNB-matrixen flere end 350 målepunkter, som skal gennemgås og dokumenteres, før en bygning kan modtage sit certificeringsdiplom. Nøglen til succes i sådan en omfangsrig proces er godt samarbejde mellem alle parter og dygtige bæredygtighedsledere. En certificering er ikke det samme som et byggeri er bæredygtigt, men det er et vigtigt skridt i den grønne omstilling, og den må og skal hele branchen bidrage til. Vi skal med stolthed kunne overlevere vores planet til fremtidens generationer. Har du brug for hjælp, så tag fat i mig eller en af mine kollegaer. Mit navn er Mette Kleis, jeg er bæredygtighedsleder og DGNB-auditor hos EFRI.